Her kommer Axel Susner. Hej. Ja. Her kommer Axel. Han kører på rulleskøjter, kan I se det? Han er på vej hen til mig, som om han er en morder. Det er jeg også. Ja. Jeg filmer ham. Wow. Wow. Husk nu den der aftale. Husk nu den der aftale med, at du skulle vælte. Ej, seriøst. Eller køre ind i noget. Nej, så kommer han. Jeg ved ikke, jeg er bag ham. Han kørte ind i noget. Det er mega mærkeligt. Jeg lader ham rundt. Tak fordi I så videoen. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og tryk på klokken. Vi ses i næste video. Hej hej.